Hej og velkommen til Hobby Motor. Og velkommen til den her Stiga. Lad os se, hvad det er for en. En Park 540 LPX. Det er sådan vist en af de bedre, tror jeg. I hvert fald en af de større. Den har firehjulstræk. Og lad os prøve at kigge ned under motorhjelmen her. Her ligger jo en gammel kending, var jeg ved at sige. En Brix & Stratton Intec på 500 kubikcentimeter. Etcylindret med oliefilter. Alt det andet slange, mest af det andet slangeværk her, det er til hydrostaten. En super stærk motor. Den her er kommet ind med den forklaring, at den er meget svær at starte, når den er kold. Og hvis vi kan få det lavet, så skal vi samtidig lave et eftersyn på den. Så det første, der skal ske her, det er, at jeg slæver lige den her udenfor og vasker den. Fordi vi skal højst sandsynligt ned og lege lidt med karburatoren. Og vi vil ikke introducere skidt ind nogle steder, hvor det ikke skal være. Så jeg tager den lige udenfor, blæser den ren og giver den noget sæbe, og så får jeg den vasket. Der er flere, der har spurgt, om jeg ikke vil vise, hvordan man vasker sådan en her. Og det vil jeg godt, men det er jeg ikke sikker på, at der kommer så meget ud af. Jeg gør det med en højtryksrenser. Det er ikke det samme som, at man skal gøre det derhjemme selv med en højtryksrenser. Fordi lige efter jeg har vasket den, jamen, så servicerer jeg den. Det vil sige, hvis der er kommet noget vand ind nogle steder, der ikke skulle være, jamen, så får jeg det væk. Jeg ved, at luftfilteret, jamen, det skal højst sandsynligt skiftes alligevel. Så det gør ikke noget, at det bliver våd. Men hvis man gør det derhjemme der midt på sæsonen, hvor den egentlig helst skal ud og køre bagefter, jamen der vil jeg ikke anbefale, at man bruger en højtryksrenser. Brug noget luft i stedet for at blæse tingene ren med trykluft. Det er meget bedre, når den skal ud og køre bagefter. Men når den alligevel skal serviceres, og vi skal have batteriet af, og vi skal have det ladet og alt det der, jamen så kan man lige så godt vaske den med vand. Og det vil jeg også gøre. Jeg vil nu ikke filme det, fordi så spændende er det ikke. Det får noget sæbe, og så får den noget højtryksvand, og så er den rimelig ren. Når den kommer ind igen, så ser den lidt pænere ud. Og så skal vi have fundet ud af, hvorfor at den er svær at starte. Symptomerne er, at starteren tørner motoren rimelig meget, inden den starter. Når den kommer i gang, så er det ligesom om, at den enten får for meget brændstof eller får for lidt brændstof. Den kan næsten ikke tage omdrejningerne. Men lige så snart den så har kørt bare lidt, så kører den rigtig, rigtig godt. Den starter godt, den kører godt, den kan tage gassen, den kan gå i tomgang. Så det er lidt spændende, hvad det kan være det her. Jeg får den lige vasket, og når jeg tænder igen, så skulle den gerne være lidt pænere. Jamen, så fik motoren jo sit årlige bad, og det ser jo straks noget mere behageligt ud at arbejde på. Er det at overgøre det og vaske sådan en, inden man skal til at arbejde på den? Måske, men jeg har også prøvet, hvor man for eksempel skal i omkring karburatoren, og så får man introduceret noget yderligt skidt, som egentlig gør, at man måske skal have karburatoren af igen. Så jeg gør det her, når jeg synes, de er i en tilstand, hvor jeg helst ikke vil åbne et låg ned til noget hydrauliksystem eller ind til karburator og indsugning, hvor jeg tror, der kan falde skidt ind. Det vil jeg da være træt af. Så nu har den en tilstand, hvor jeg gerne vil have med den at gøre. Det første, vi lige gør, det er, at vi kigger lige til luftfilteret. Og der mangler et præfilter her, men ellers så ser det her jo slidt ud, men ikke noget, hvor man tænker, puha, det var da godt nok træls. Så det er godt nok. Så når nu den har det der startproblem, så kan det kan faktisk være, det kan være rigtig mange ting. Det kan også bare være et svagt batteri. Hvis motoren ikke tørner hurtigt nok, så laver den ikke en stor nok impuls til brændstofpumpen. Vi kan også have en impulsslange ind til brændstofpumpen, som har en lækage. Så virker brændstofpumpen heller ikke. Men det holder jo ikke rigtig vand med, at
at når den så kommer i gang, så kører den godt, med mindre det er sådan lige på grænsen, sådan at når motoromdrejningen endelig kommer op, så har den ingen problem med at levere brændstof nok til motoren. Det kan det være. Det tror jeg ikke. Jeg har måske mere... Ja, hvad tror jeg? Det er også svært, fordi man skal jo... Jeg prøver ikke at stille en diagnose nu. Jeg prøver egentlig, hvor du skyder mig frem til, hvor er det, jeg skal starte henne. Og karburatoren er helt sikker i søgelyset. Måske chokerfunktionen til karburatoren. Men det tager vi lige et skridt ad gangen. Det første, jeg vil gøre, det er at... Hvad vil jeg gøre? Det første, jeg vil gøre, det er at have det her skjold af. Fordi jeg vil ned til karburatoren. Jeg vil have den af, og så vil jeg kigge ind til den. Jeg vil se, hvor om der ligger noget skidt derinde. Jeg vil have den renset, fordi og kontrollere. Den kan også være slidt. Altså, en karburator kan også slides. Så ja, jeg gætter lidt her. Men ved I hvad? Lad os komme i gang. Der er ingen grund til at vente for meget. Jeg tager lige den slange, der går her. Det er slangen over fra tanken. Og den klemmer jeg lige af, og så begynder jeg at tage nogle af de her slanger af, der sidder på brændstofpumpen. Det her, det er jo det, der hedder en impulspumpe. Jeg skal nok lige vise jer, hvad det betyder, hvis ikke I allerede ved det. Sådan, så kom der lidt benzin ud. Det er så her, vi skal have en klud. Det kan der godt komme mere af. Så har vi slangen om fra motoren. Det er den, hvor impulsen kommer fra. Og hvad er så det her? Det er benzin ind. Det vil sige, det er over fra tanken af. Så, hold det trykket. Sådan. Nu ved jeg ikke lige, hvordan er, den er gjort fast her. Men det er noget, man bare kan tappe af. Lad os tage skjoldet af, så kan vi nok bedre se. Og til det, der skal vi bruge en 3/8 nøgle. Der sidder fire bolte. Der sidder to heromme. Og der sidder... Jeg er sikker på, at I kan se noget. Der sidder en her, og så sidder der en heromme. Og det her, det var vores brændstofpumpe. Så dem bliver lige for løsnet skråstreg taget ud. Der er lidt, nogle gange lidt forskel på, om man kan nøjes med at løsne, eller man skal skrue dem helt ud. Jeg tror, de der, de skal helt ud. Jeg finder lige noget, hvor det går lidt hurtigere med at skrue. Så kommer den sidste her. Ja, der smider vi lige kopholderen der. Så skulle der være en chance for, at det her... Nej, der sidder en snyder. I ser den lille bitte bold, der sidder derinde. Der. Den skal vi lige have. Den skal vi lige have ud også. Jeg giver lige det her lidt luft, sådan at vi kan se, hvad det er for en bold. Der. Det ligner, vi kan både bruge en almindelig fladhovedet skruetrækker og... Så tror jeg måske, det er en kvart tomme skrue. Den er ikke ret stor. Så. Lad os se. Den kan man altså hurtigt overse, sådan en. Og så skal vi vist også have gang i et magnetskål. Sådan at vi ikke har det hele liggende og rasle rundt. Så. Lad os så prøve at se, hvad der sker her. Det er lige så fint, da. Lige så fint. Her sidder brændstofpumpen. Og den her brændstofpumpe, det er det, der hedder en membranpumpe. Og det vil sige, der sidder en lille membran herinde, som bliver aktiveret af en impuls over fra motoren. Og over fra motoren, det er den her. Her kommer sådan et lille overtryk ind. Det kommer via den her slange her. Den er forbundet ind til åndeventilen. Så hver gang motoren laver en omdrejning, så laver den jo et lille overtryk ind i kranken. Og det høster den slange her. Og det sender den op til brændstofpumpen. Og hver det er en membranpumpe,
så kan den få den lille membran til at flytte sig derinde. Og så sidder der nogle envejs ventiler herinde, eller kugleventiler. Så hver gang den slår, så snupper den her noget brændstof ned fra tanken. Det kommer ind her, og så bliver det pumpet herfra og over til karburatoren. Super sindrigt system, der virker imponerende godt. De her membranbrændstofpumper, de bliver sat på alle mulige steder, hvor man har lidt fødeproblemer til motorer og karburator. Og lige hvordan den var sat på her, det ligner sådan noget plastik noget. Ja, det må vi kigge på. Vi lægger lige det her herover. Så har vi jo egentlig, jeg tror lige, jeg flytter jer her. Vi har jo egentlig, så rundtur, sådan. Vi har egentlig rimelig godt udsigt til vores karburator her. Og det første, jeg vil gøre, det er, at jeg vil lige prøve at aktivere speeder eller gashåndtaget. Og der kan I jo se, at der sker noget her. Det her, det er tomgang. Så giver vi gas, og når vi kommer helt op i toppen, så er der et eller andet, der helst skal få chokeren her til at jepse. Den går også i fuld her. Okay. Så umiddelbart så ser det her ud til at virke ganske udmærket. Det gør det. Nå, ved I hvad? Lad mig lige få karburatoren skruet af. Så tager vi den over på arbejdsbordet. Så kan vi lidt bedre afgøre, hvordan den har det, når vi får åbnet derind. Det gør jeg lige. Så fik jeg karburatoren af. Og jeg vil lige starte med at tage brændstofslangen af her, sådan at den ikke driller os. Sådan. Yes. Vi skal have magnetventilen af her, og det er halvtomme størrelse, der er på de her. Og hvis man har en almindelig tomme størrelse fastnøgle, eller den her, min den kan ikke gå herind. Det kan godt være, det er, fordi min er lidt tyk i det, men den kan ikke gå herind. Så jeg har en anden halvtomme nøgle, som jeg har slebet på, så den er blevet noget tyndere. Og den bruger jeg faktisk kun til det her. Så, lad os prøve at se, hvordan tingene har det her. Den her, den opfører sig egentlig. Ja. Nå, den er jo, der sidder en fjeder, og det er en magnetventil, så når man sætter strøm til den, så er den her, den hopper ned. Men en gang imellem, så kan de godt, det er jo bunden af karburatoren, så der kan godt sætte sig noget ting og sager ned i den. Undskyld. Sådan at den går træ, men den her, den springer tilbage lige med det samme, så det er godt nok. Se, hvad vi har her. Vi har her en lille smule vand, men altså virkelig ikke noget at skrive hjem om. Det er det ikke. Lad os prøve at se, om vi kan få vidt den her. Der var en gang, hvor det var Valbro, der lavede karburator til Brix. Er det desværre ikke mere. Den vil bare ingen steder, den der. Lad mig lige se, om jeg kan finde noget, der er tynd nok til lige så stille, og se, om vi kan få den lirket ud. Så fandt jeg den tyndeste dorn, jeg har. Og jeg skal lige prøve at tappe lidt på den. Her skal man altså være virkelig, virkelig forsigtig, fordi hvis man brækker en af de stolper her, så er det altså en ny karburator. Og selvom det ikke er en Valbro mere, så er de stadigvæk dyre. Så, det er så fint. Der kom pinden. Der kommer vores... Jeg ryster lige den her. Lige for at være sikker på, at tingene er i orden. At der ikke er noget væske i den. Vores tip her. Ja. Der er jo en lille plade. Lad os se, om vi kan få de her ud.
Jeg skal være ærlig, jeg kan faktisk ikke for godt huske, hvad der er herinde. Hvad var det? Se, der kom sådan noget ud her. Jeg ved ikke, om kameraet kan fange det. Det ligner noget, enten noget forsegling eller noget plastik. Eller, ja. Se om den her den vil op. Hvad vi har? Guld. Ah! Kan I se, der er noget rødt noget hernede? Det er Loctite. Det skal vi lige huske, når vi sætter dem i igen, at så skal vi have Loctite i det her. Det her ser faktisk ud, som om der mangler en plug. Det ser det egentlig også ud til at gøre der. Spændende. Nå, det må vi lige tage efterfølgende. Det der, det er tomgangsdysen. Den skal vi lige have ul. Hvad gør vi det bedst med? Så vi prøver den her. Og det er bare en fast dyse. Så. Så er der ikke så meget mere. Jo, for delen da. Vi har da hoveddyse. Og måske et dyserør. Så skal vi lige se, om vi kan få den listet ud også. Der er mange, der spørger til den her. Hvad er det her for en? Jamen det her, det er en, bare sådan en lille, jeg tror, de kalder sådan en stubby. En lille kort skruetrækker. Det, der er det gode ved den, det er, at hovedet på den er lige. Hvis I kigger i forhold til en almindelig skruetrækker, så kan I se, at fra kærven og så op, så bliver den federe heroppe eller bredere. Det gør den her ikke. Den holder sin samme profil. Det vil sige, at jeg kan få den ned i det her lille hul, uden at ramme siderne, og det er en fordel, skal jeg helt så sige. Ja, et stykke dyse. Hvad kommer der? Vil den af med dyserøret også? Det tror jeg. Der kom det. Da-da. Dejligt fint med små huller i. Så er der ikke så meget mere. Alt det her skidt her, det her, det går lige over og skyder af med noget bremserens, inden vi smider den i ultralydsrenseren, fordi ja, så kontaminerer det mit rensevæske for hurtigt. Så den ryger lige i ultralydsrenseren, og når den er oppe og klar og ren igen, så skal vi have den samlet. Nå, så kom karburatoren op ned fra ultralydsrenseren. Og den får jo lige det obligatoriske bad i alkohol. Bare lige for at være sikker på, at vi får alt vand ud. Og så får den lige et pust med luft her. Kan I se noget? Det kan I ikke. Sådan der. Så har vi lige vores dyser her. De får lige også. Så. Mangler vi sådan set kun lige emulsionsrøret her. Den her. Og den har ligesom håndtagerne sådan nogle små fine huller her. Der bare lige skal lige være sikker på, at der er gennemgang. Og jeg bruger jo bare det her hjemmelavet værktøj. Det er bare en tråd fra en stålbørst. Så er det lige med sammen omkring to stykker malerpind. Så det virker imponerende godt. Når jeg kigger ind i den her, så ser den rigtig, rigtig fin og ren ud. Så vi slutter lige af med lidt karburatorrens. Sådan.
så fik vi lige noget luft herover bagved. Så lad os se, om vi kan få den her karburator samlet igen. Vi har en pakning. Det kan godt være lidt bøvler at få på plads en gang imellem. Så sat den så. Så har vi vores nål og svømmer. Og svømmeren ryster vi lige. Der er ingen væske i den, så den er stadigvæk god. Så. Og så sætter vi den her i. Sådan. Så en lille krydspind. Den er sådan lidt. Den går lidt træ, den her pind her. Og vælter det hele. Så, vi skal ind den vej frem. Okay. Så skal man lige have den her hægtet på. Det skulle sgu være så nemt, men det er ikke altid. Sådan. Så hænger den der, så ned på plads der, og så vores krydspind ind her. Der. Skal vi lige tappe den lidt? Sådan, så går den ingen steder. Vi laver lige pustetesten, og den ser ud til at være rimelig tæt. Så er der vores skål. Nej, der er Claus for hulen. Vi var ved at glemme noget, kunne I godt have sagt. Så skal vi til det her bøvl igen. Vi var ved at glemme den her dækplade. Sådan. Så der er lige en ting, jeg ikke forstår her. Men det skal jeg måske heller ikke. Og jeg er heller ikke sikker på, at de skal være der. Men her plejer at sidde sådan nogle små metallåg, som... Ja, altså de er ikke her. Så jeg kan da kun gå ud fra, at de ikke skal være der. Og det er derfor, at den her er der. Så jeg kan finde ud af at lægge den rigtigt. Og se, vi har hullerne der og der. Er det så sådan her? Måske. Ja, det er det. Der var en tab der. Goodie. Sådan der. Kan vi nu få den her til at stå ordentligt? Sådan der. De små skruer, der skal i her, de havde alle sammen en lille smule rød Loctite på sig. Så det får de simpelthen igen. Ikke ret meget. Kun lige sådan, at de ikke kan ryste løs. Så havde vi en skruetrækker lige før, den var her. Så lader vi få den. Ja. De skal ikke spændes vildt hårdt, og slet ikke nu her, når der er Loctite på dem. Så skal de nok blive, hvor de hører til. Så prøver vi igen med vores nål og sager. Sådan. Og sådan. Så havde vi vores krydspind et eller andet sted. Den var der. Så tapper vi den igen lige så forsigtigt.
Den er stadigvæk tæt. Super duper. Så skal vi have vores dyserør. Den her. Sætter vi her. Sådan. Skal vi lige hjælpe den ned på plads. Sådan der. Eller så gør dysen det, når den kommer susende herned lige om lidt. Helst gå temmelig smertefrit hernede af. Hvis man kan mærke, at gevindet det binder, så skal man køre ud igen. Man skal ikke fortsætte. Fordi så får man ikke enten bøvl ud af det. Så. Jeg tror jeg snart, vi er ved at være der. Sådan der. Så kan vi tage vores skål her. Der. Og så har vi vores ventil her. Sådan. Så skal vi lige have den spændt til. Sådan der. Så. Vi mangler den her. Det var vores tomgangsdyse. Den skal blot skrues i her. Hvad brugte vi der? Brugte vi den her? Måske. Det var vi nok. Så. Jamen, så lad os gå over på, til maskinen igen og få den her monteret og se, om den starter køre bedre af det. Så må vi hellere se, om vi kan få den her karburator monteret igen. Det første, vi skulle have på, det var chokeren her, chokerarmen, og så havde vi en, den er lidt sjov at få på her, sådan, det var gasarmen, og så havde vi en fjeder her, som vi lige skal have, så lige, ja. Det kan være noget levende at have med at gøre, sådan. Og den her, den skal herind og gå der. Sådan. Så er vi der næsten. Så har vi nogle, sådan nogle lange bolde her. De skal herind. Hvis ellers de vil slippe magnetskålen. Sådan. Der. Og så var der en pakning. Og den skal vi have på her. Det kræver næsten en tredje hånd det her. Og så skal det hele op til indsugningsmanifolden der. Og skrues i. Får vi den lige startet her. Sådan. Så har jeg, havde jeg, troede jeg, jeg havde. Den ligger op på arbejdsbordet øjeblik. Det er en 5/16 del. Jeg tror også godt, man kan bruge en 8 mm. Så det her lige skrues i. Meget spændt på, om det her virker. Ja. Fordi der var jo ikke rigtig noget inde i karburatoren, der så forkert ud. Jeg kan jo selvfølgelig godt have siddet noget skidt et eller andet sted, men der var ikke rigtig noget, der tydede på det. Og så også, at den her maskine har jo et rigtig godt benzinfilter. Så det er spændende, hvad det kan være. Så. Sådan. Yes, hvad er det næste? Det næste det er, at vi skal have skjoldet her på igen. Fordi vi skal have forbundet vores benzinpumpe. Så det får jeg lige fundet. Jeg var lige hurtig nok. Vi skal have den her på os. Her sidder sådan en kantet O-ring, som man lige skal være sikker på er intakt.
Og den her, den skal på, så har vi vores ånderør her inden for motoren. Det skal på her samtidig med. Se her. Kom så, kom så. Der med dig. Så. Og der er ingen spændebånd til ånderøret der. Så. Sådan. Så sidder den, som den skal. Så var der et par møtrikker her. Og der sidder en her om bagved, som kan være bøvlet at få på. Nej, det gik godt i dag. Sådan. Og det er den størrelse, der hedder 7/16. Skal lige have en forlænger, tror jeg. Sådan. Så går det lidt bedre her. Den kan altså godt være lidt svær at få indgreb i, fordi den går ned og rammer ånderøret af det. Ja, det gik her. Sådan. Alting virker til at køre rimelig fornuftigt. Jeg prøver lige gashåndtaget. Yes. Sådan. Mangler vi lige at sætte vores strøm til magnetventilen dernede. Så. Så kan jeg godt gå over og få hentet dækslet, så vi kan få brændstofpumpen sat på. Så prøver vi lige det her med lidt frøperspektiv. Lad os se, om vi kan få tingene lidt på plads her. Ja, kom så, kom så, kom så, kom så. Det vil det ikke. Hvorfor vil det ikke det? Det kan være bøvlet. Prøv at se, hvad der driller. Kom lige med herom. Vi kan bare se. Det kan simpelthen være stjerneirriterende. I ser den her. Det er et luftskjold. Der sidder en tap herop og to vinger her. Og tappen, den skal på ydersiden. Jeg håber, I kan se det. Er den her. Nej, det kan I ikke. Jeg gør lige sådan her. På ydersiden er den her. Mens de to vinger, de skal på indersiden. Og hvis man misser den her, så laver den et ubeskriveligt larm, når motoren kører. Og man kan ikke sætte den på, uden at sætte det her af. Så. Vi må hellere gøre det rigtigt. Man kan sådan lige se derind. Og det er. Sådan. Så sidder den her godt låst fast. Og det er her, hvor finesse er bedre end, vold. Ja. Vi ser, om vi kan få jer sat op her igen, så I rent faktisk kan se noget. Vi havde en lille skrue hernede. Den vil jeg lige have i først. Og der skulle vi blot bruge en skruetrækker. Se på, at hullet det sidder rigtigt. Det gør det. Ja. Så synes jeg ikke, det her det sidder helt. Det skal det måske heller ikke. Sådan har vi den hullerne her. Jo jo. Det er fordi, når den klemmer ned på det, så rejser den sig lidt op her. Men det kan vi dele med hjælp den med. Det kan vi. Jeg giver lige boltene her bag ved jer lige et pust olie. Fordi så er de bare nemmere at sætte i. Så har vi
to slags bolde. Vi har nogle, der er lange, og nogle, der er korte. Og nu skal jeg se, om jeg kan huske, hvad der går hvor. Jeg mener, de korte, de skal i her. Jeg kan ikke se noget. I to sekunder. Så kom bolden i. De lange skulle i bag i, og de korte foran. Det var, fordi jeg skulle ind og kigge hullet her. Det kunne jeg ikke, fordi der stod I jo. Så, ja. Nå, vi må hellere få noget koblet til. Den der sad der. Denne herop, den sad. Nu skal jeg lige tjekke, at jeg ikke gør noget forkert her. Det kræver en lampe. Vi kan se, der sidder små mærker på de her. Ja, der var jeg lige ved. Det her, det er, der sidder en lille pil her, der peger den vej. Det er brændstof ind. Står der et P der, det er for puls. Så jeg var lige ved at bytte dem om. Det her, det er jo brændstof ind. Det kommer ned fra vores brændstoftank. Det her, det er vores puls. Den kommer om fra motoren. Sådan. Så kan vi godt lige sætte nogle klemmer på her igen. Sådan. Og sådan. Yes. Jamen, så er der vel egentlig kun lige at få afprøvet, hvordan den starter. Skal pumpen selvfølgelig lige have mulighed for at fylde, brændstof, karburatorskålen op med brændstof. Men jeg håber måske, I kan høre det. Men prøv, hvis jeg stiller kameraet meget tættere på, og det vi lytter efter, nej, ikke. Men den her, den giver et lille bitte klik. Vi får et bedre blik her måske. Den her, den giver et lille bitte klik, så hvis vi er helt stille, så prøv at høre her. Kan I høre det? Det er den lille ventil, der slår dernede, så den virker i hvert fald. Og vi må nok også hellere lige tage den her fra. Så, ved I hvad? Lad mig lige kort rydde op her, for alle mine pakker ligger væk. Så prøver vi lige at teststarte den her. Så er I kommet lidt op i højden. I står op på stolen, så pas på, at I ikke falder ned. Jeg giver fuld choker, og jeg kan se, at chokerarmen hernede bevæger sig, så der burde være en chance. Lad os prøve at se, hvad der sker. Jeg skal nok lige have sædet aktiveret her. Det var ikke meget, hva'? Skal vi lige tjekke, om der kommer brændstof ud? Det må vi hellere. Gør vi forholdsvis simpelt her. Vi tager simpelthen den her af. Ja, brændstof, det kommer der i hvert fald. Så skal vi lige have en kop. Kan vi lige der. Så er det, vi lige skal bruge alle hænder og fødder. Og jeg skal lige se, hvor meget I kan se. Og sådan der. Er det ikke sådan der? Så prøver jeg lige at se, om jeg kan sætte et knæ op på sædet her. Det er noget værre noget. Nå. Det kan jo være, at vi bare var utålmodige, fordi motoren startede, og det gjorde den på den smule brændstof, der var pumpet ind, så vi skulle nok bare have holdt på. Lad os prøve her igen. Sådan. Så starter motor. Take 2. Ej, er det ikke sjovt? Nu vil den ikke. Det var morsomt. Ej, hvor underligt. Vil lige sige, at hvis vi tager slangen af igen, at så starter den. Tror I?
Vi prøver lige igen. Ej, hvor sjovt. Ved I hvad, det har jeg simpelthen aldrig prøvet før. Nu vil jeg godt lave et forsøg. Hvorfor starter den, når brændstoftilførselen, det vil sige, at der er ingen tryk ind, når det er væk? Men den starter ikke, når brændstofpumpen, altså slangen her fra brændstofpumpen, den er koblet på. Kan det være fordi, at motoren får for meget, det vil sige, at nålen hernede er utæt? Vi tjekkede jo egentlig nålen, men kan det være det, at der simpelthen bliver presset for meget benzin op? Meget mystisk. Meget mystisk. Nå, vi prøver lige igen med den her på. Ja, den gør det godt nok, ikke da? Hold da op. Ved I hvad? Vi skal have tændrøret ud og se, hvordan det ser ud. Fordi hvis tændrøret er meget fugtigt nu, så ved vi jo, at den rent faktisk måske får alt for meget benzin, når den starter, at det måske bliver trykket direkte ind. Hvis det er tørt, så er det for lidt, hvilket i sig selv lyder meget, meget mystisk. Nå, jeg tager lige tændrøret ud, så kigger vi lige på det. Jamen, så fik jeg tændrøret ud, og mystikken breder sig. Det gør den. Det er sort, tilsodet, det kan der være flere årsager til, men det er ikke vådt. Okay. Spændende. Jeg tror, at der er et eller andet i den karburator, der ikke virker. Det er mit bud, fordi den starter, når der ikke bliver tilført brændstof. Der er jo selvfølgelig brændstof hernede, den kan starte på. Det ligger hernede i skålen. Men der bliver tilført brændstof under et lille bitte tryk. Det er ikke ret højt tryk. Så kan den ikke starte. Når man fjerner trykket her, så starter den med det samme. Der må være et eller andet der ved det tryk, der gør, at luft eller brændstofblanding eller et eller andet ikke virker, som det skal. Ved I hvad? Jeg tror, vi skal prøve at sætte en anden karburator på og se, om det løser vores problem. Jeg vil ikke kede jer med, at jeg skal skille alt det her ad igen, fordi det har vi set en gang. Jeg har en anden karburator, jeg kan lige hente den. Jeg viser jer den. Den er her. Den er helt ny. Det er det, man kalder en uoriginal karburator. Den har faktisk ikke noget navn på. Den ligner til forveksling den her. Lige bortset fra, at den ikke har den der tomgangsskrue. Den er bygget ind i den her. Og så ser, hvad hedder det, stikket til... til magnetventilen, det ser anderledes ud. Den her tror jeg prøver at sætte på, og så ser vi, om det løser vores problem. Så jeg slukker lige, for ikke at kede jer. Og så, når jeg tænder igen, så er den her monteret. Så nu er der kommet en anden karburator på, og jeg har ikke gjort andet end bare sætte den på, så der er ikke pumpet benzin op til den eller noget. Så lad os prøve at se, om det her, det virker anderledes. Ja, det kom den ikke til at køre bedre af. Den får alt for meget brændstof. Jeg ved ikke, om I kunne høre, hvordan den lød, næsten som om den kørte på sugar hele tiden. Ja, mysteriet breder sig. Det gør det. Lad mig lige se, om jeg har en tredje karburator, eller vi skal finde på noget helt fjerde. Nå, nu må vi jo se, om tredje gang er lykkens gang. Det er jo ikke sikkert. Jeg har sat en anden karburator på, og jeg tror måske, den her passer lidt bedre. Det er sådan med uoriginal karburator, det er ikke altid, de ved, hvad,
hvad nummer der passer sammen. Men den her, den minder rigtig meget mere om den tidligere. Den har blandt andet den her tomgangsmessingdyse, der sidder her. Så kryds hænder, fødder og tæer, alt hvad vi har, at det her, det lykkes. Så igen, det er en tom karburator, så den skal lige have lov til at... Jeg skal nok lige åbne for benzinen også. Den skal nok lige have lov til at pumpe noget brændstof op, inden den går i gang. Vi prøver. Okay, det var hurtigt. Jeg tror måske, der har været lidt benzin tilbage et eller andet sted. Vi prøver lige igen. Lige sættes lidt op i tomgang. Men det er der heldigvis råd for. Og det gør vi lige her. Vi skruer den her lidt ind. Så prøver vi det igen. Godt høre, vi har ligesom sådan en forkert forbrænding på et eller andet tidspunkt. Jeg tror måske, vi skal prøve at have skiftet tændrøret. Men det gode her, det var, at den kører ikke alt for fed, eller ikke kører ikke for fed, når den kører, ligesom den gjorde med den tidligere. Den kan gå i tomgang, og den starter faktisk ganske fornuftigt. Så jeg prøver lige at skifte tændrøret. Det gider jeg ikke kede jer med. Det har vi set så mange gange. Jeg skifter lige tændrøret, så det luftfilter, jeg havde valgt, det var lige langt nok. Jeg skal lige finde en kortere. Så får vi lige noget til at passe der. Ja, og så ser vi, om vi kan komme af med den der irriterende ekstra puff-lyd der. Så fik jeg lige skiftet tændrøret og fundet det rigtige luftfilter at sætte på. Og jeg har lige haft den startet her, før jeg tændte for jer, men jeg vil godt lige lade jer høre. Jeg har også skiftet noget brændstofslange her, jeg tænkte, det var nok ikke så vigtigt. Men den har stadigvæk lidt af det der, en lille smule, men det er noget mindre end før. Så jeg starter lige, så kan I lige prøve at høre selv. I kan høre, at det der puff, der kom en gang imellem, det er blevet noget mindre. Jeg tror måske, at vi har en indsugningsventil, der ikke er super tæt, eller en lille smule med tændingen, men det er småtingsafdelingen. Det kan også være lidt koks, der sidder i motoren. Hvis den har kørt meget fed tidligere, så kan der sidde en del koks derinde. Jeg synes, det her det er tilstrækkeligt til, at vi kan kalde opgaven gjort, fordi I kunne også høre, når jeg gassede op, så er der ingenting. Intet.
der kører den fuldstændig jævnt. Så næste skridt her, det er at få den nye brændstofledning gjort fast. Det er bare med nogle strips. Det klarer jeg lige selv. Og så skal vi have skiftet olien på den. Og den her, den har sådan en rimelig smart funktion. Det vil jeg godt lige vise jer. Den har jo olieaftapning her, ligesom alle andre Brix-motorer, nede i bunden fra, kan lige se op her, nede i bunden af målepinden eller oliepinden. Men her er der sat sådan et stykke gummi på, med en prop på og en fjederklips, så man kan få olien ud, uden at den sviner ind over rammen her. Så det må vi heller lige prøve at se, om vi kan få noget tappet af. Jeg har selvfølgelig haft motoren kørende, efter jeg fandt ud af, at den kørte rimelig godt med den nye karburator. Så vi klemmer lige af her, lige for at være sikker på, at vi ikke har et super spild over det hele. Hvad kan vi forvente, der kommer ud her? Vi kan forvente, der kommer 1,4 liter ud. Det er i hvert fald det, der skal være i maskinen, når den er fyldt lidt mere, hvis man skifter oliefilteret. Men lad os prøve at se, hvad der sker her. Om vi kan... Skal man bare trække? Eller... Jo, det tror jeg måske. Jeg skulle have haft en klud med herhen. Det ville være en god idé. Bare i tilfælde af. Er I med nu? Det var godt. Kan I se det hele? Tror jeg. Sådan der. Sådan. Der kom noget af det. Skulle der gerne komme lidt mere flow her. Yes. Så åbner vi lige herop, så der kan komme lidt returluft. Ja, men det her, det er jo det. Det får jeg lige tappet af, og når vi skal have noget... Det er godt sort, det her. Ikke vild sort, men det ligner noget, der har kørt i de der 50 timer, inden de skal skiftes, så det er jo ganske fint. Det får jeg lige tappet af, og får noget nyt olie fundet frem, og så får vi det hældt på. Så fik vi olien tappet af, og det var jo smart, det der system. Det er så knap så smart med oliefilteret. Jeg har haft de her strips, der holder alle de her hydraulikledninger og elledninger og brændstofledninger. Dem har jeg haft løsnet, fordi ellers ville det hele lige komme ud på dem. Men det ser ud som om, vi har noget valg. Vi skal have ved den her på en eller anden måde. Og det vil dryppe. Det kan vi ikke undgå. Så jeg tager lige en avis og smider her ind under. Og så har jeg min oliefilter fætter tingest her. Det her, det er sådan en. Den er skismart. Når man kan dreje på den, så der sidder sådan en bold herom. Så når man spænder ind på den, så klemmer den. Så ligesom sådan... En fangarm her. Nu vil vi se, om vi kan få dem monteret her. Sådan. Rundt om filteret der. Og så prøver vi, om vi kan løsne. Holy moly, det sidder godt. Hold op, det er da vist spændt med mere end hænderne. Det her, tror jeg. Det var det helt vildt. Vi skal nok få den. Så, den begynder det at give sig lidt. Fordi der er ikke plads nok til, at den her den kan køre hele vejen rundt. Fordi den går på rammen hernede, så jeg er nødt til at flytte den hver gang. Så nu tror jeg, vi er ved at være der. Lad os så se, hvor meget vi spilder her. Sådan. Så. Nu sker der et eller andet. Så er det altid, skal man skynde sig, eller skal man, I kan godt se, dryppe ud dernede? Eller hvad skal man? Så. Det her, det skynder mig lige at lægge over. Sådan, det kan ligge og dryppe lidt af. Puh,
Tjek den svineri. Nå, vi skal have en ny oliefilter på. Vi tørrer lige af her med en klud. Vi er sikre på, at tingene er pæne og rene. Så skal vi have det nye oliefilter. Det har jeg her. Det ser sådan ud. Jeg skriver altid datoen på filtrene, fordi et filter behøver egentlig kun at blive skiftet hver anden gang, der skal skiftes motorolie. Og hver anden gang, hvad er det? For de fleste, så er det hver andet år. Så skal vi lige se, om vi ikke kan komme af med den her, uden at svine alt for meget. Ligger vi den der i stedet for? Jeg går lige over med den her i skraldespanden. Ja, væk med dig. Som sagt, det nye filter, det skriver jeg på, fordi der er jo ikke nogen grund til at skifte det her hver år, hvis det ikke er nødvendigt. Så tager jeg lige lidt olie. Jeg kan tage lidt drypper her. Det er lige meget, om man bruger det nye eller det gamle olie. Jeg skal bare lige have lidt på gummipakningen her. Sådan at når vi skruer det her på, at så sker der ikke en rivning af pakningen. Så lad os få den skruet på her. Mangler jeg faktisk lidt mere klud. Og sådan et filter her, det skal kun spændes til med hænderne, eller rettere, med én hånd. Og det gør ikke noget, man har lidt olie på fingrene, så det glider lidt. De skal ikke spændes ret hårdt til. Sådan. Og det var, hvad jeg gjorde med én hånd. Mere skal der ikke til. Så kan vi godt få vores strips rundt. Og få vores brændstofslange og... Åh, var der vist noget olie, der var spildt der. Skal vi lige have ind. Sådan. Få vores brændstofslange og vores hydraulikslange. Den har jo... Den maskine her, den har... servostyring. Så der går olietryk op til styretøjet. Så sidder de godt der. Den her, den har jeg sådan gået og tænkt lidt på, hvad jeg gør ved den. Jeg kan ikke lide, at filteret det går på her. Så jeg tror egentlig, jeg skubber den lidt, og så sætter jeg en strips på til lige at holde den. Så lad mig lige gå. Nej, der var en her. Jeg behøver ikke at finde en. Jeg har faktisk forberedt mig i dag. Sådan. Så mangler jeg faktisk bare lige mine skæve bider. Det var ikke den, der lå deromme. Den var lige her. Så kan vi lige snuppe den her. Og vi kan snuppe den her. Og vi kan snuppe den her over. Så. Det der og det der. Så tror jeg faktisk, at den del af servicet er overstået. Hvad mangler vi så? Hvad mangler vi så? Vi skal have smurt den centerfunktion her. Det er jo her, hvor hele traktoren er knækstyret og drejer om. Og det er vigtigt, at det bliver holdt med fedt, for ellers så bliver det slidt. Og det her, det kan ikke skiftes. Man kan godt få en reservedel, men så skal man købe en helt ny bagerste ramme, eller en helt ny forreste ramme, eller begge to, afhængig af, hvad det er, der er slidt derinde. Så det skal man egentlig helst prøve at undgå. Så det skal have noget fedt. Så vi skal lige om på den anden side, og der skal vi have introduceret noget fedt til den der. Nu er jeg lige ved at komme foran mig selv. Vi skal have en olie på motoren også. Jeg har lige snakket med ejeren, fordi vi skulle lige have en snak om, hvorvidt det her, han ville have en ny karburator på eller ej. Fordi de er jo altid lidt, de er lidt peberet, sådan nogle karburatorer. Og det blev vi selvfølgelig enige om, at det skulle han. Fordi han ville ikke starte på den gamle. Og så spurgte jeg ham også lige, han blev lige interviewet lidt. Fordi det er sådan, at den almindelige motorolie til sådan en her, det er en ganske almindelig SAI-30 med... De olienørder, der er derude, med en API SJ eller højere.
Det er specifikationen fra Brix til sådan en motor. Men det er også sådan, at man kan godt opgradere olien lidt, hvis der er behov for det. Hvis man for eksempel kører 2 timer eller 2,5 timer, eller maskinen arbejder meget, meget hårdt, når den arbejder, man kan køre i kuperet terræn eller et eller andet, så kan man opgradere olien fra en almindelig mineralsk SAE30 til en fuldsyntetisk W30. Og hvis den kører om vinteren, så er det også en fordel, at olien er lidt tyndere på den kolde side, når den skal starte. Men det gør ejeren ikke her. Han slår cirka en time, når han, fra han starter til han er færdig, så går der en time. Og det er fuldstændig flad græsplæne, siger han. Så for ikke at påføre nogen yderligere omkostninger, så bruger vi ganske almindelig SAE 30 olie her. Og det er også ganske fint. Det kører de fleste Brix-motorer ganske udmærket på. Det er blot det der med, hvis de kører med om vinteren, eller hvis de kører et sted, hvor de virkelig skal arbejde og kan blive mere varme end normalt, jamen, så kan man modvirke slid og ting og sager med lidt bedre olie. Eller ikke bedre, men en anden olie. Fuldsyntetisk olie. Så jeg har hældt 1,5 liter op her, fordi normalt så er det jo 1,4, der ligger i den. Men eftersom vi har taget, oliefilteret af, så skal der også lige være lidt til det. Så det her, det får jeg lige hældt på og får kontrolleret, oliestanden. Og så starter vi lige motoren op, eller jeg starter lige motoren op. Det gider I nok ikke at høre igen. Starter lige motoren op igen og lige lader det cirkulere dernede, så det kommer godt ud i filteret. Dobbelt tjekker oliestanden og får fyldt efter, hvis det er nødvendigt. Når det er overstået, så skal vi have fundet ud af, hvor vi skal smøre den her center. Pivothængsel, eller hvad hulen det nu hedder. Så jeg er tilbage, når vi skal have fedtsprøjten i gang. Så har jeg lige fået drejet maskinen lidt sådan, at de her to fedtnibler, se, den der og den der, der sidder en masse gammel fedt her. Det går lige tørre af. Ikke fordi det gør noget, det sidder der, men det gør det lidt lettere for os at se, når der kommer noget fedt ud, for det skal jo helst lige komme ud, sådan at man kan se, at man har introduceret noget. Lad os prøve den øverste her først. Jo. Se der. Så kommer det ud derop. Så har den fået. Så er der den her nede. Jo. Så kommer det ud. Se, det kommer ud derinde. Så ved man, at det har fået fedt. Det er ganske fint. Så tør lige det overskydende af, fordi sådan ser så griser ud. Og så. Så kan vi godt få den her skal. Så kan den et år mere. Så mangler vi, eller vi mangler ikke, for jeg har faktisk gjort det, men det her, det er jo et hold til klippebord, der sidder foran, og det har også fået noget fedt fra fedtsprøjten derinde. Og så med chance for, at alle bliver rundtosset, så skal vi lige under maskinen her og kigge. Og jeg ved ikke, om I kan se den kæde, der sidder her. Den sidder også herovre, lidt bag ved det her stykke plastik. Og sidder noget tandhjul og noget sager. Det er styretøjet. Og det får bare noget ganske almindeligt. Eller jeg ved ikke, om det er ganske almindeligt. Jeg bruger sådan noget kabel- og kædesmøring fra WD-40. Det er ikke almindeligt WD-40, eller endelig ved at bruge det. Det er sådan lidt mere fedtet, det her. Men vi mangler sådan set blot lige at få samlet maskinen, få sat motorskjoldet på her. Og så mangler vi lige at få den startet op fra helt kold. Så tror jeg, at vi er ved at være i mål med den her Stiga Park. Lad mig lige få kameraet op i en anden stand, så I kan se lidt bedre. Jeg står nemlig og holder det i hånden nu her. Det er sådan lidt bøvlet. Og så skal vi have sat det her på. Og ja, lad os starte der. Så tror jeg, at jeg fandt en kameravinkel, hvor I, ja, jeg ved ikke om I kan se meget, men I kan se mest muligt, tror jeg. Det er bagskærmen, der lige bliver sat op imod her. Og så skal man
faktisk samtidig med, at man holder og løfter og gør ved. Og nu kan jeg se, at skærmen er lidt i vejen for jer, men det kan jeg altså ikke rigtig lige gøre noget ved. Lad os se her. Lidt bøvlet. Og jeg skal faktisk egentlig stå, hvor I står. Ved I hvad? Jeg tror lige, at jeg mosler lige den her på plads. Så tager lige kameraet af, så viser jeg, hvordan boltene de skal sidde, når den er på. Så kom boltene på, og I kan se, at bolthovedet skal sidde indefra og ud. Og det er fordi, der er en krave på, og det kan kun gå i det store beslag her. Så vi skal blot lige have dem spændt op igen. I ryger lige tilbage i kamerastanden her. Og hvis jeg husker rigtigt, så er det en 13'er og en 17'er. Lad os se. Jo. Og det er selvlåsende møtrikker. Nylon-møtrikker, der er på de her, så man behøver ikke at spænde helt amok. Så. Og så lige der, hvor der er metal mod metal, der får tingene... det var ikke den her ting. Her. Der hvor der er metal, der får det bare lige en dråbe olie. Så tror jeg faktisk, at det er ved at være det. Tingene kører ganske fint. Sådan en rimelig stabil konstruktion, den her. Vi skal lige om at se låsesroppen til den. Den er her. Kører jeg lige ind. Sådan. Den sidder lige her. Det er sådan en gummistrop. Og så sidder der en metaltap hernede. Og den, eller jeg tror faktisk, det er plastik der, men det er lige meget. Så sidder den fast der. Og det er altså ikke noget, der kan vibrere her. Så det er i hvert fald ikke en kilde til støj. Lad os lige få... sædet ned her. Så. Jeg tror faktisk, at det konkluderer det, jeg skal gøre ved den her Stiger Park. Lidt bøvlet med den der karburator. Jeg forstår stadigvæk ikke, at den gamle karburator ikke kom tilbage og kunne starte ordentligt, men det kunne den altså ikke. Og nu fortalte jeg jo, at den havde været i ultralysrenseren, og det har den sørme også i hele 30 minutter. Og jeg har endda prøvet at puste den igennem uden for kameraet, eller hvor kameraet ikke var tændt, med karburatorrens, og sætte den på igen. Så den har faktisk været på en enkelt gang mere, end der egentlig er kamera til. Og den ville bare ingenting. Jeg skal ikke kunne sige hvorfor, andet end at der må være et eller andet, der er gået i stykker indeni, som ikke tillader, at den her, den vil levere korrekt mængde brændstof, når den skal starte. Det der med, at man, når man havde tryk på fra benzinpumpen eller ej, at det gjorde en forskel der. Jeg er stadigvæk lidt uforstående over, hvorfor det er. Så hvis der er nogen af jer, der er tidligere teknikere med sådan noget her, og kan fortælle mig, hvorfor at den her ikke virkede ordentligt til at starte på, når man har tryk fra benzinpumpen, så må I da meget gerne dele det, fordi jeg er fuldstændig blank, hvis jeg skal være helt ærlig. Der kom en original karburator på. Det kan man sagtens gøre. Det er ikke den store synd. Det smarte ved den originale, det er, at den koster cirka det halve af, hvad en original koster. Så, og de, til de her større Brix og Stratton motor, der er karburatorerne altså pivdyre. Det er de. Det er ikke ligesom til en lille sav eller en lille trimmer. Der er lidt andre priser på dem. Jamen... som sædvanligt, hvis I har noget, I har erfaringer med sådan en Stiger Park her, som I mener andre kunne lære af,
jamen endelig skriv det i kommentarerne, del det. Igen, hvis der er nogen, der ved noget om den der karburator, hvorfor den gjorde sådan, så endelig skriv det. Jeg vil gerne lære det. Ellers så, hvis det er sådan, at I vil være sikre på at få en besked fra YouTube, når jeg uploader noget nyt på Hobbymotor, jamen så husk endelig at abonnere på kanalen, og så tryk på den lille klokke nede i højre hjørne under billedet, og sæt indstillingen til alle notifikationer, så får I en besked fra YouTube, hver gang der kommer noget nyt fra min side. Indtil at vi finder noget andet at skrue i, som sædvanligt, så må I jo have det rigtig godt. Hej!